Er der nogen, der vil have en sund snacks? Nej, Kevin, gå. Kevin og jeg, vi har været i et åbent forhold i lidt over 2 år nu, fordi vi blev enige om, at et monogamt forhold, det bare ikke rigtig fungerer for os, for der er jo altid en, der ender med at være utro, og så er der nogen, der bliver ked af det, og... Au, Kevin! Det går sgu bare. Styr dig! Så nu er jeg så blevet kæreste med Jesper her også, og han flyttede ind hos os i sidste uge. Det giver faktisk rigtig god mening at have flere kærester, fordi forholdet mellem Jesper og jeg, det er jo meget intimt og meget seksuelt. Og med Kevin, der er det jo mere sådan et tryghed og økonomi. Ja. Hvad? Må jeg ikke være med? Kevin, skrid! Altså, det er jo en ret utopisk tanke at tro, at man kan finde en, der kan tilfredsstille en på alle områder. Og jeg havde brug for en, der også kunne stimulere mig intellektuelt, så derfor så fandt jeg Morten. Jamen, så prøv, hvis du så vender det om. Ja. Hold kæft! Ind på værelset! Filmet er jo altså et autør og medie. Altså, men nogle gange så har man jo også bare lyst til at grine lidt. Men så siger en domme. Du vil ej. Det er dine bukser. Bare kan man håbløse romantikere, men jeg tror jo på, at der er en eneste ene derude til hver af mine behov. To. Hvad har lige kæft? Maja og Frode sidder lige og øver, ikke? Altså, jeg gider ikke det her mere. Jeg slår. Hvad? Altså, skrider I bare? Der er ikke nogen af jer, der gider kæmpe for det her forhold overhovedet. Ej nej, skrider bare så snart det bliver en lille bitte smule svært, ikke? Okay, Kim, så lad os gå ind og bolle. Så kom. Men du skal ikke komme op i mig.